Jeg er i sådan en fuldstændig vanvittig detox rehab mode. Jeg kan ikke mærke noget længere. Jeg kan ikke mærke noget længere. Sweet Caroline, oh, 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 good times never seem so good. So good, so good, so good. Say them. Et styrt! Et styrt! Fuck, det er sygt, det her. Du skal ikke have ski op her. Nej! Nej! Hvad er det? En stolliv? For satan! Hallo! Hallo! Per 9, der ligger og roder rundt der. West Virginia, the Rich Mountains, Shenandoah River. Life is so lit, all the tender trees, younger than the mountains, growing like a breeze. Country roads take me home to the place I belong. West Virginia, Mountain Mama, take me home. Country roads. Ja, men jeg skal bare lige bange, mand. Kæft, der var god, den der. Skal vi lige alle sammen dele en øl også? Ja. Nej, jeg skal noget. Jo, nu skal du være med at være bange på kameraet. Det Det er fedt. Ja, det er sjovt, lige sådan en kamera. Plus, så er du den seje. Fuck, der er langt ved, mand. Ja, der er et par kilometer. Der er sne og helvede, vi er i en sky. Jeg har da aldrig drukket så kold en øl som i Alperne. Det er jo helt vildt. Kæft, vi kommer højt op. Ja. Emil, tag lige resten. Det er langt lidt i. Det går an, det er min, ja. Så skal vi bare have nogle jægerbomser og noget vådt. Altså fedt, der er så mange flueben her. Det er når alle en klinovits, der vil det være røde kryds over det hele. Vi står i 1800 meters højde. Det kan man jo ikke mærke. Kan du mærke, det er luften, den er meget god. Nu skal I passe på, hvad I siger, fordi I er på film. Det er jeg ligeglad med. Det tænkte jeg nok. Nu tager jeg brillerne på. Det er fedt, man kan se sig selv i din brille. Hallo! Drengene! Wow! Oj, Per! Åh! Kæft, der er meget sne heroppe. Ja, det er fandme overflyst, det her, mand. Det er fedt, det her. Hold kæft, det er smukt her. Hvad så, Jonas? Det her, det er alvor, det. Fuck Tjekkiet, fuck selv.
Den er væk. Hvor er det? Han kører godt. Den er god til øret, den der fyr. Det er kaffe creme, det her. Jeg kan ikke se noget ud med mine briller. Der klipper du om det. Hallo! Hey! Vi må lige have samtale! Hold kæft, der er pakker her. Det kan jeg se noget. Mama Laura! Hvad så, dreng? Ah. Skål! Skål. Skål! Skål, Per. Det er simpelthen noget, fanden har skabt. Ej, der vidste jeg min ski. Richard! Ja, kom! Kom nu! Så. Nej! Åh! Oj! Hallå! Hallå!
Per9, der ligger og roder rundt der. Vi skal enten af den lift, eller fortsætte rundt, eller ned og tage en øl på baren. Og tager en øl på vejen. Ja, det er godt fint. Ah. Ja, hva'? Kommer nu. Kæft, der var fart på. Det der kan du ikke. Hvorfor må jeg ikke køre bag hende? Hun skal da ikke bestemme, hvem der kører bag hende. Per, du kører... Det gør man jo heller ikke i bil. Du skal jo ikke tailgate folk. Det er da mega provokerende. Det er det samme, når Muk han kommer tæt på mig. Det er jo fordi, jeg prøver at lægge an på hende. Det gør man ikke sådan der, Per. Du er en asshole. Skal du holde her, eller? Det er da med asshole, det der. Vi hilser. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Tak. Hvordan har foden det, Richard? Det er okay. Var lidt stramt tidligere. Og så fuld fart på. Fuld fart på. Hvad siger vi til det, Jonas? Det er fucking fremragende. Det var flot styrt, Richard. Det fik jeg på film. Hinterhak! Fremragende, Richard. Take me home. Så gern. En trøffeldreng. Det er en skibrælle.